Ja. Nu er det gået et kvarter, så over 2.000. Så skal vi se, hvor rød hovedet han kan blive. Hold op. Det er det. Jeg skal tage sig, ikke? Den var frisk. Okay, oh. Hvad er sket der, du? Hvor er jeg ryge på røven? Han må jo ryge med ud over. Jeg har fat i den. Ja, det er så færdig, mand. Det er bare at trække alt, når den trækker. Ja. Jeg er fuldstændig syret til i underarmen. Nå. Så Dusen, hvad synes du om modspillet i den anden ende i dag? Ja, det er sådan OK. OK? Jeg tror også, du siger om kvarters tid. Nå, nu vil den ikke med. Nu vil den anden vej igen. Den var stor, han. Ja, stor. Jeg fik den i luften. Hold on. Fik du den på billedet? Ja, det tror jeg næsten er sikker på. Der står også en deroppe. Ja, en fotograf med. Der er paparazzi overalt her.